skal se. Venstre hånd siger goddag. Højre hånd siger farvel, og vi holder med højre hånd. Vi holder med tommefingeren. Godt. Så siger vi G, B, B, G, G. Og det gør vi 8 gange, indtil vi siger G, B, B, A, A. G, B, B, A, A. G, B, B, G. Det lyder sådan her. Sådan. Og så kommer det. Da, da, da. Ba, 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 bam. Overstemmen. B, D, D, B, B. Så skal I lave det her toneskift. Der. Øv det lige nogle gange. Da. Okay. Og så skal vi også på et tidspunkt, så skal vi ned på C'et, ligesom vi skal ned på A'et der. Så her, der har I C'et her. Okay, da. Okay, der kommer til at lyde sådan her, og det er så overstemmen. Og så kommer det nu. Og så forfra igen. Okay? Ses.